Hej alle sammen og velkommen til den her video. Lige nu der ligger jeg nemlig med feber og sådan noget, men jeg vil rigtig, rigtig gerne have en video op til jer. Og galt, at jeg ser træt ud. Nå, jeg håber ikke, at det bør over, men jeg har ikke sat meget makeup på, men jeg vil virkelig, virkelig, virkelig gerne have den her video op til jer. Og favoritterne skal selvfølgelig op, så derfor kommer de nu. Den første favorit, jeg har, er fra mærket Corez, og det er deres shower gel. Den her er med guava, og det er Corez ind går ind for, det er, at der ikke skal være nogen tilsætningsstoffer eller noget som helst i. De skriver her bagpå, det er 91,4% naturprodukter, der er i. Der er ingen mineralske olie, der er ingen parfumvoks i, der er ingen silikoner, ingen parabener, ingen alkohol, der er ikke retinol, og det er ikke produkter til at stryge dyr eller noget som helst. Så det går rigtig, rigtig meget op i deres produkter. Jeg er blevet rigtig, rigtig glad for den her, fordi det hjælper duftmæssigt, den er en rigtig god. Og man behøver heller ikke en særlig stor mængde for ligesom at kunne fordele på hele kroppen. Jeg bruger, hvad der svarer til en lille 1-2 kroner, og det er faktisk nok til hele min krop. Den der koster 95 kroner og kan fås i magasin, ved jeg. Jeg ved ikke, om de forskellige beauty hjemmesider er begyndt at føre det endnu, men magasin har vi i hvert fald til 95 kroner. Jeg købte mit, den var på tilbud, og ved klinikken, hvor man fik 2 for 1, så jeg fik 2 for 95, og det er jo ikke et dårligt tilbud. Så super, super lækker produkt, nemt at fordele, super dejlig duft. Den her, den dufter sødt, men uden at være for sød. Vil sige, at den også godt kan bruges med mænd, så den er meget, meget unisex i duften. Ikke noget umiddelbart feminint over den her. Det næste produkt, jeg vil snakke om, som er en af mine favoritter, er et produkt, jeg faktisk har fået. Vi holdt en tromboaften oppe på klinikken, hvor jeg var med til at hjælpe med noget makeup og hjælpe med at få solgt nogle ting i løbet af den her aften. Og som gave fik vi alle sammen i klinikken den her Aromatherapy Body Lotion. Duftmæssigt minder den om deres parfume, der hedder Stratus. Den har den her meget krydrede duft, og man får altså rigtig, rigtig meget. Man får også 200 ml i den her bøtte. Den har været en rigtig god favorit, fordi at jeg synes, det er en creme, der er nemt at fordele ud af kroppen. Den efterlader mig ikke sådan klistret. Den giver i det hele taget bare sådan en rigtig, rigtig dejlig mild duft, og rigtig dejlig fugtighed til huden. Trækker hurtigt ned, og er bare super, super blød og lækker på huden. Som de selv kalder den, så er det selvtillid på dåse, og måske skulle jeg give mig ret. Man får altså super lækre og bløde ben, og folk spørger, hvad der man dufter af. Så jeg kunne måske godt overveje at købe Stratus parfumen. Men den er også lidt peberet, så indtil videre går med body lotion, og det er et super lækker produkt. Det er simpelthen en creme, som også er lavet til sensitiv hud, og den går ind og ligesom strammer den lidt op. Så det er selvtillid på dåse på Tromborg. Det næste produkt, jeg har elsket i den her måned, eller jeg har faktisk elsket det i rigtig mange måneder, det er selvfølgelig min Milkshake Whipped Cream. Den her kan du få ind på beautycost.dk, og der ligger de mellem 100 til 159 kroner. Den står her ligger på 159, men den er faktisk på tilbud lige nu. Jeg tror, det er til omkring 119 kroner. Beautycost hjemmeside vil være linket ned ved skålsesboksen, så gå også derind og tjek deres side ud. Men som sagt, jeg er rigtig, rigtig vild med den her. Jeg bruger den, når jeg har fugtet hår, lige efter jeg har været bad. Tag en god håndfuld, og så fordeler jeg det håret, krammer det godt op. På den måde tørrer mit hår hurtigere, på den måde kan jeg også have mit hår nede og sætte det op på mange flere forskellige måder, uden jeg skal vaske det flere gange om ugen. Det er så altså et super, super lækkert produkt, som også gør, at mit hår ikke bliver så hurtigt filtreret. Hvis jeg ikke bruger det her, bliver mit hår hurtigt filtreret, og jeg skal vaske det meget hurtigere. Så det er jo et super lækkert produkt. Jeg vil snakke mere om det, når min hårrutine kommer, og der vil selvfølgelig også vise, hvordan jeg bruger det. Derudover går vi videre til make-up'en. I make-up'en har jeg et produkt og en pensel. Og det produkt, jeg vil snakke om, det er selvfølgelig min Makeup for Every Pro Bronze Fusion. Jeg snakkede allerede rigtig meget om det i mit haul, og jeg har snakket om det i min Rusty Smoky Eye. Og det er den her super, super flotte, koldtonede, brune farve. Den er i farven M20, og jeg har den også på mine kinder lige nu, og lidt i min pande. Som sagt, jeg er ikke særlig meget makeup på. Jeg har den her på, jeg har en highlighter, og jeg har en lille concealer. Lige kort noget gennem brynene, og så mascara. Jeg kunne altså ikke overskue det helt store, og der er den her super god, fordi den ser så naturlig ud. Det er derfor, jeg har elsket den hele juni måned. Jeg vil sikkert også elske den hele juli måned, fordi at nu er varmen ved at være over os, og lige nu er det faktisk rigtig, rigtig varmt derhjemme. Det er også derfor, jeg har taget noget meget, meget let tøj på og sat mit hår op. Jeg kan simpelthen ikke holde ud at være i min egen krop. Jeg tror, der er omkring de 30 grader her i Danmark lige nu. Så jeg vil dø, mildest talt. Men altså et super, super lækkert produkt. Jeg har den her creme til pudderfinish. Giver ikke mere end sådan pigmentering på huden, efterlader ikke mærker, er seriøst bare så fint og lækker at blende ud. Så et super, super lækker produkt, jeg har elsket den her måned. Til at påføre min Bronze Fusion, har jeg elsket min NARS Eater Brush.
Det er som sagt den her meget, meget fine, lille, tynde, firkantede børste, som er rigtig god til at konturere med og varme ansigtet op. Den har de her rigtig, rigtig stive gedehår, hvilket også gør den nemmere at tage den her creme til pud og bronzer op og bruge den for ansigtet. Jeg bruger den også til at konturere min næse med, da jeg kan få en rigtig fin lille linje. Og så er den også bare fin og kompakt at have med i tasken, da den ikke fylder så meget. Super letvægtig, vejer ingenting. Og er helt klart et produkt, at jeg kan anbefale. Når det er sommer, har jeg rigtig svært ved at blive brun. Så derfor har jeg forelsket mig rigtig meget i selvbruner. Jeg har været afhængig. Jeg har været forbruger af selvbruner i snart 2,5 år, tror jeg. Og tester rigtig, rigtig ofte nye produkter på markedet. En af de første favoritter, jeg har, det er min California Tan Instant Sunless Mousse. Når det kommer til selvbruner, er jeg faktisk mest vild med mousse. Jeg har også prøvet Nordic Tan, den der spray med det gennemsigtige, men det var ikke lige mig. Jeg er simpelthen gået over og blevet en mousse pige. Så en af mine favoritter er den her. Den har en rigtig, rigtig dejlig duft og sådan lidt citrus, måske en lille smule sød, fordi at hvis der er noget at have ved selvbruner, så er det lukken. Jeg kan ikke fordrage lukken. Det er ligesom, når man går ned til sol. Puha, no no. Derfor er jeg rigtig glad for den her. Den her har ligesom tre stadier. Du kan lade den sidde 1 time for at få en let brun farve. Du kan lade den sidde 2 timer for at få en mere sådan noget. Normalt farve, du kan lade den sidde 3 timer for at blive brun. Og du bliver brun. Det er også den her sidste prøve, da hun var hjemme hos mig. Så hvis der er nogen af jer, der vil vide lidt mere om den, så kommer der også snart en selvbruner video, hvor jeg snakker om min, så jeg ved, hvor mange bliver måske top 5 selvbruner. Og så viser jeg en demo omkring, hvordan det er, jeg påfører selvbruner. Men ellers et super, super lækker produkt, giver en rigtig, rigtig flot, naturlig brun farve. Efterlader ikke striber på kroppen. Selvfølgelig, hvis det er, du ikke kan eksfoliere dig ordentligt. Men ellers efterlader den ikke striber på kroppen, så det er et super dejligt produkt. Nemt at smøre ud og giver en rigtig, rigtig hurtig farve. Så du kan selv vælge, om det vil være lys, mellem eller meget mørk. Jeg har endnu en selvbruner, som jeg først lige har prøvet af. Jeg har prøvet den af cirka 2-3 gange i den her måned, og jeg vil sige, at jeg er allerede super, super vild med den. Vi snakker om James Reed's Bronzing Mousse. Den her har så en lidt anden måde, at den fungerer på. Den her skal sidde på imellem 3-5 timer, så du har ligesom lidt flere stadier, der du skal vente. Begge to giver farve med det samme, da det her de har en color guide i sig, så du kan altså se, hvor det er, du fordeler den henne. Husk selvfølgelig vente, så du ikke får grimme hænder. Men den her skal som sagt sidde på mellem 3-5 timer, men du må først gå i bad efter 8. Det er sådan lidt det, jeg synes, der er et minus ved den her. Og det næste minus ved den her er faktisk også, at den kommer i en sådan undertryk. Så det første pump, jeg skulle lave, der var hele mit badeværelse, der var brun. Så lille minus James Reed, men ellers super flot farve. Den er mere grøntonet, den her, så du får en lidt mere naturlig glød i forhold til den anden, som er lidt mere brun. Ikke orange, men brun. Ingen anden bliver noget orange. Bare roligt. Men ellers også et super, super lækker produkt. Det kan få i sin magasin til 195 kroner. Jeg ved, at lige er kommet til magasin, så tjek også det ud. Den anden ligger til 245. Derudover ved I, at jeg er meget afhængig af iste. Og på det sidste har jeg faktisk lidt skældt min Netto ud. Fordi jeg havde set for et par måneder siden, at man kunne få Arizona iste i 1,5 liter. Og den havde de simpelthen valgt at tage ud. Så jeg spurgte dem, om de kunne være søde at tage hjem igen, så yeah. Jeg har simpelthen været så afhængig af det her. Vi snakkede også om det i mine majfavoritter. Jeg tror, det er majfavoritter. Så jeg siger ikke så meget andet end det. Gå ud og smag det. Den her koster kun 15 kroner. Den lille koster 12. Så 1,5 liter for 15 kroner. Så jeg er solgt. Og selvfølgelig skal man også have noget at drikke den i, så derfor har jeg fået en kop fra Starbucks. Jeg købte den her, da jeg var i Sverige, så den købte i Malmø. Jeg tror, den ligger omkring de 150-200 kroner. Jeg er ikke sikker. I må ikke hænge mig op på det. Men en super, super lækker kop. Jeg elsker den. Og har den altid stående på mit værelse med en lille smule istanding i. Og så min isting. Så også et rigtig, rigtig godt produkt her om sommeren. Fordi man skal altså huske at drikke vand. Husk at drikke et eller andet væske, fordi du kan dehydrere så hurtigt, når det er, det er så varmt udenfor. Derudover er min favorit af den her måned, det er nogle solbriller. Jeg har været så vild med de her solbriller, jeg har brugt dem non-stop. Der er ikke noget bedre end at have et par lækre solbriller, når det er, at solen skinner udenfor. De her fra H&M, de har kostet mig 60 kroner. Og jeg snakkede også om dem i mit haul. Jeg synes, det er så fedt med den her lille ekstra detalje med, at der er den her guldkant oppe i toppen. Det synes jeg rammer øjnene så smukt, smukt ind. Jeg er solbriller freak, så jeg ejer en del solbriller.
Så det skal nok også komme med i min make-up-samling måske. Skal vi lave en smykkesamling? Skal vi lave en parfumesamling? Eller en solbrillesamling? Jeg ved det ikke. Skriv også ned på beskrivelsesboksen, hvis I kunne tænke noget af det. Make-up-samling er på vej. Make-up-samling er på vej. Rolig nu. Jeg har det under kontrol. Derudover har jeg to favoritter mere. Den næste favorit, jeg har, har I nok set i en helt masse videoer. Og jeg snakker om min, ja, det er flot, at I kan slet ikke se den. Min trenchcoat fra Minimum. Jeg tror, at jeg putter et billede ind på en af siderne her, hvor I lige kan se, at jeg har den på. Den er super, super lækker. Lavet af måske et sådan okay tykt stof. Og har det her sådan et skrå snit og et bælte rundt om sig. Den er meget oversize, selvom det er en størrelse 36. Men den sidder super, super pæn. Lige nu der bruger jeg den som jakke, fordi det er så varmt udenfor, og det synes jeg bare er super, super fint. Og giver lidt mere klassisk look. Til daglig har jeg nogle sneakers på. Det er simpelthen også blevet en favorit for mig. Og jeg snakker om mine Adidas. De er selvfølgelig blevet lidt beskidte, men jeg er super, super vild med dem. De var engang hvide. Nu er de ikke hvide mere. Men et super, super lækker sko. Rigtig, rigtig god at gå i. Og er en super god kontrast til, når det er, jeg kun har sort på til dagligt. Jeg købte dem for halvanden måned siden, og jeg tror, de ligger på en 750. Jeg købte dem i Falkenberg. Falkenberg er min yndlingsskobutik. Den ligger ved siden af Mac på Strøget, og jeg kan kun sige, at gå derind. Jeg er rigtig, rigtig ked af, at de ikke har deres 10% studierabat mere. Det synes jeg er lidt trist. Men det er stort set, at jeg køber alle mine sko. Jeg mener alle mine sko. Jeg har købt mine gamle yndlingssko derinde. Jeg har købt dem der derinde. Jeg har købt nogle vintersko. Og ja, de har altså virkelig, virkelig fede sko. Så jeg synes, jeg kan gå ind og tjekke Falkenberg ud. Det var simpelthen alle mine favoritter for juni måned. Der vil selvfølgelig være skrevet alle mine musikfavoritter nede i beskrivelsesboksen som altid. Og udover det har jeg også tilføjet hjemmesider. Make-up hjemmesider, jeg rigtig godt kan lide at shoppe på. Så jeg kan se, hvor mine pensler er fra, hvor mine hårprodukter er fra, hvor det her shopper det meste af mine make-up-produkter, som man ikke kan få i Danmark. Det vil være listet ned i beskrivelsesboksen. Men jeg håber, I alle sammen har en rigtig, rigtig god sommerferie. Og jeg har ikke andet at sige, end at huske at følge mig på Instagram, huske at følge mig på Snapchat. Begge ting vil stå ned i beskrivelsesboksen. Og så ses vi i min næste video. Ha' det rigtig godt alle sammen. Hej hej.